valgt at rapportere om asylcenter i Sønderborg. Vi har interviewet en flytning. Der er kommet mange flytninger til Danmark, og der er stadig lidt nyt. I dag var vi ude ved Sønderborg Asylcenter og interviewede en medarbejder og en beboer. Mohammed har været på asylcenter i Sønderborg i 9 måneder. Han kan rigtig godt lide asylcenter, og han siger selv, at der er rigtig god service. Mohammed valgte at komme til Danmark, fordi selv som barn kunne han rigtig godt i Danmark. Han har været i et par lande i Skandinavien, men han kan bedst lide Danmark. Folkene er gode og venlige og lider godt. Mohammeds familie er stadig i Syrien. Han håber også, at de snart kommer til Danmark, når han er lovlig dansk statsborger. Asylcenteret her i Sønderborg startede 2014 i august. Siden da er der kommet 5.000 til 6.000 flygtninge ind. Vi fik at vide af en medarbejder, at flygtninge får udleveret en tøjpakke med tøj til alle årstiderne og en husholdningspakke med brugbare ting. Mohammed var tilbage i Syrien en mekaniker, og så snart han bliver lovlig dansk statsborger, vil han gerne have et job igen, og ønsker et normalt liv at gå hjem til. De fleste har støttet godt op om, at der er kommet et asylcenter i Sønderborg. Der er få, som ikke er så glade for det, men asylcenteret har modtaget positiv opbakning fra lokalbefolkningen. Desuden ligger Sønderborgs asylcenter på Sønderborgs gamle kaserne.